Hvis der er nogen, der er kommet på, så går vi i gang lige om lidt. Jeg skal bare lige rette kameraet til. Sådan noget. Jeg har bare lagt den her seddel, så I kan notere jer, hvor I kan følge mig ellers. Jeg findes jo også på YouTube og på Instagram og selvfølgelig her på Facebook. Det har I nok opdaget. Og så har jeg også en hjemmeside. Der kommer til at ske en hel del på YouTube. I løbet af næste tid, der plejer at ske en del på Instagram. Det er faktisk det, jeg lægger flest af mine tegninger op. Og så er jeg begyndt at blive lidt mere aktiv på Facebook i form af tegneskolen. Men der sker snart noget nyt på YouTube, og det skal jeg nok fortælle om i løbet af videoen. Dejligt at se, at der er så mange, der er allerede med. Tusind tak for det. Jeg vil også sige tusind tak for i går. Det var fantastisk at se, at der var så mange, der var med. Det gjorde mig så sindssygt glad. Tak for alle de fantastiske tegninger, I delte efterfølgende. Det var helt overvældende. Hold op, hvor er I dygtige, og hold op, hvor er det dejligt at se, at I blev færdige med jeres øjne, og at I gjorde så meget ud af det, som I gjorde. Det er bare så skønt at se. Og det rørte mig dybt, at der også mange, der skrev, at de har haft det lidt svært i den her periode, eller deres børn har haft det lidt svært i den her periode, og har fået så meget glæde ved at tegne. Det er det, der driver mig, det er det, der gør, at jeg får lyst til at blive ved med det her. Så blev klokken 15, i hvert fald på mit ur. Rigtig hjertelig velkommen til alle jer, der har valgt at kigge forbi i dag. Endnu en gang tak for i går. Jeg er overvældet over jeres tegninger og jeres respons. Det var virkelig, virkelig dejligt at se alle jeres tegninger. I er jo sindssygt dygtige. Og jeg har jo virkelig, virkelig lagt jer i selen. Og så dejligt at se, at så mange af jer færdiggjorde jeres tegninger. Den her har jeg bare lagt på som sådan en baggrund, fordi der kommer til at ske en hel masse på YouTube lige om lidt. Der sker relativt ofte noget her på Instagram. Og lige nu er vi jo på Facebook, hvis I ikke lige har opdaget det. I dag skal vi tegne en mund, og derfor lægger jeg den her lidt væk, blænder op. Jeg tegner videre i min skitsebog, hvad I gør er jo helt op til jer. I kan bruge helt almindeligt papir, I kan bruge printerpapir, I kan bruge tegnepapir, I kan bruge lige hvad I har lyst til. Jeg har med vilje valgt noget papir af en lidt dårligere kvalitet, for netop at imødegå de her udfordringer, I måske kunne have, hvis I sidder med noget helt almindeligt papir, som for eksempel printerpapir. Sådan så vi kan løse problemerne i fællesskab. Jeg kommer til at skal tegne en lukket mund. Vi starter med en lukket mund, og herefter går vi i gang med en åben mund. Altså en mund, hvor tænderne er synlige. Det er ofte der, rigtig mange har problemer. Fordi man kan jo sige, i virkeligheden, så er der jo rigtig mange, der tegner en mund. Måske er der bare nogen, der gør sådan her. Jeg tror lige, jeg zoomer lidt mere ind, faktisk. Øjeblik, vi zoomer lige lidt ind, fordi det lærte jeg lidt af i går. Der lærte jeg jo, at jeg havde alt for meget afstand på. Så jeg zoomer lige ind. Jeg skal også lige kunne se mit papir, selvfølgelig. Men jeg tror godt, vi kan zoome lidt mere ind. Sådan her. Yes. Måske er der bare nogen af jer, der laver sådan en mund, eller sådan en streg her. Måske laver I sådan her. Der er også nogen, der laver sådan en mund. Eller sådan noget lignende. Og det er der intet galt med. Det er helt i orden at lave sådan en mund. Men hvis man kunne tænke sig at prøve at lave en mund, som er lidt mere, skal vi sige, realistisk, sådan så det ser lidt mere sådan, der ligner en rigtig mund, rigtige læber, en rigtig, rigtig mund. Så kunne jeg godt tænke mig at vise jer, hvordan I kunne komme til at gøre det. I dag bruger jeg de samme remedier, som jeg gjorde i går.
Jeg bruger for eksempel stiftblyant, almindelig blyant, en god blyantspidser hedder det. Også god at have. Et lille viskelæder. Det her er jo så lidt specielt monoviskelæder, som jeg har med sådan meget spids viskelæder, som er rigtig godt til detaljer. Og så bruger jeg jo altså igen den her tegnestub, som jeg godt vil slå et slag for den er bare super god til sådan noget her, som vi laver lige nu. Eller en rigtig helt almindelig vandpind kan altså også godt bruges. Den er ganske god at bruge også. Endnu en gang, tusind tak til alle jer, der bliver ved med at logge på. Jeg er rigtig glad for, at I har lyst til stadigvæk at være med på tegneskolen. I dag er der jo altså som sagt sat en hel time af, fordi der var rigtig mange af jer, der slet ikke synes, at vi havde tid nok i går. Og det var jeg faktisk ganske enig i. Jeg kommer også til at gå over tid. Det kan også godt være, at jeg gør det i dag. Det kan jeg ikke garantere. Men nu har jeg allieret mig med et ur, så jeg rent faktisk har en bedre fornemmelse af, hvornår vi nærmer os. Og bedre kan tilrettelægge tiden. Men skal vi ikke bare komme i gang? Nu ved jeg godt, nu er der lige gået nogle minutter, og der er kommet flere på og sådan noget. Men skal vi ikke bare se at komme i gang med den her mund? Fordi vi har jo meget, vi skal nå faktisk. Jeg starter lige med at spidse min blyant her. Godt og grundigt. Og det er som sagt en helt almindelig HB'er blyant, som jeg kører med. Ja. Og jeg tror lige, jeg visker det her ud, så jeg har lidt plads. Nu har jeg faktisk lavet en mini-version af munden herop, af den første mund, jeg vil lave. Og grunden til, at jeg har valgt lige den her mund, det er, at den er god til at vise de skygger og lys, højlyspunkter, som sådan en mund har. De fleste af jer vil nok starte med at tegne, hvad skal vi sige, overkanten heroppe, altså det, som vi kalder amorbuen. Det er ikke alle, der har sådan en amorbue. Nogen har en næsten lige streg, nogen har en meget hakket amorbue, næsten trekantet amorbue, og nogen har en mere, ja, lidt mere flad amorbue. Der er mange af jer, der vil starte med at gøre det, og det kan også være en god idé, hvis man er i gang med at tegne et portræt, så man ligesom får markeret, at her starter overlæben. Men jeg synes, at det der gør det nemmest, hvis man skal lære at tegne en mund, det er faktisk at starte med selve sammenføjning, eller der, hvor læberne mødes, altså det mørke i billedet. Oj, nu kommer jeg lige til at rykke til kameraet, det håber jeg ikke gør noget. Jeg prøver at tegne munden større end den her. Det er den her mund, jeg prøver at tegne, men nu vil jeg tegne den her ved siden af, og så prøve at lave den større, så I alle sammen kan få så mange detaljer med, som overhovedet muligt. Det er det, vi prøver. Godt. Vi skal altså starte med den her centrale streg, og som man kan se på den her tegning heroppe, så buer den en lille smule, fordi ham her, det er faktisk en mand, eller en dreng er det. Det er en drengemund, den her oppe. Den er sådan lidt, eller en trutmund. Og det er rigtig godt at lære at tegne en trutmund, fordi den har den her fremtrædende bule heroppe i overlæben, og sådan lidt mørkere kanter herude siden. Vi tager det efterhånden, som vi går frem. Igen velkommen til alle nye, der er kommet på. Vi har simpelthen kastet os direkte ud i det med erfaringen fra i går, at det gik så stærkt. Tiden gik så stærkt. Det er også derfor, der er sat en hel time af i dag. Men vi kaster os straks ud i det og begynder altså med at tegne den her midterlinje, kan man sige, på munden. Igen. Ja, nu kommer jeg til at gentage nogle af de råd, som jeg har givet tidligere. Og det er noget med, at ikke trykke for hårdt på blyanten. Gå stille og roligt frem. Her starter jeg med en bue. Fordi de fleste af jer vil nok lave munden, altså stregen inde i munden, den vil I nok lave sådan ret lige, eller måske bare en lille smule buet. Men for de fleste er der faktisk, hvis I kigger rigtig grundigt på jeres egen mund, eller på andres mund, så vi ser, at de fleste har altså sådan lidt en tendens til at bue en lille smule. Igen, det er ikke overkanten af læben, vi tegner, men det er revnen, eller hvad kan man sige, der hvor over- og underlæbe mødes i den lukkede mund. Men altså en let
kurve eller bue. Og så har vi nogle sider, som ikke er helt lige så lange, men som peger lidt nedad. Og ikke nogen lige streg ned, men en let buet streg nedad. I enden af de her, der laver vi en lille bitte svip op, eller en lille krog. Det er mundvigen. Og det er heller ikke sikkert, at din mund ser sådan her ud. Men det er jo bare et eksempel, vi laver nu. Det var simpelthen midterstregen. Lige nu er det jo på skitseplan, og vi behøver ikke lave så mange detaljer. Jeg skal lige se, jeg har lavet det lidt skævt herover, fordi jeg sidder sådan i en lidt forkert vinkel. Jeg kan også se den her streg herover. Den er blevet lidt kort i forhold til den her, men det er fordi, jeg sidder, fordi der skal være plads til kameraet. Så derfor så sidder jeg sådan lidt sidelæns og tegner. Håber, det er okay. Sådan der. Det er fint nok. Altså, de fleste munden er faktisk også en lille smule skæve. Det er jo det også det, der gør dem enormt charmerende, når man skal tegne en mund. Så vil jeg sige, på de fleste mennesker er overlæben, i hvert fald hvis vi taler, nu skal vi ikke tale om racer og sådan noget, fordi det er slet ikke sådan noget, jeg går i. Nej, det skal vi slet ikke tale om. Men de fleste mennesker med lys hud har en overlæb, der er en lille smule fyldigere end overlæben. Hvis vi taler om mørkere typer, altså mennesker med afrikansk herkomst, eller med en mørkere hud, har de her fantastisk smukke, fyldige læber. Ikke er der noget galt med tynde læber, men jeg synes, at det er, og det gør det også bare så dejligt nemt, når man skal lære at tegne. Der er lige en, der spørger, om man kan se videoerne uden at være med live. Ja, det kan du sagtens. Du kan se dem efterfølgende. Der ligger de under begivenheden. Så det kan du sagtens. Ellers så skriver du bare til mig, hvis du ikke kan finde den, så smider jeg et link til dig, hvis du har svært ved at finde den. Og her, der er ikke den store forskel mellem over- og underlæb. Jeg kan vist sige, at underlæben er en lille smule bredere end overlæben. Men det skal man bare lige holde sig for øje. Og så er der også lige det, at hvis man tegner en barnemund, er læberne som regel også mere glatte end en ældre mund. Og jo ældre man er, jo smallere bliver læberne faktisk. Der sker noget med en, når man bliver lidt ældre. Så sker der noget med fylden på læberne. Med mindre man bruger Botox eller sådan noget. Men det skal vi ikke snakke om i den her video. I hvert fald, igen, altså hvis man har problemer med at finde ud af, hvor bred skal læben være i forhold til og sådan noget, så kan man jo sagtens igen bruge sin blyant som måleenhed. Det er faktisk rigtig godt at sige, når om den er nogenlunde lige så bred, som det der er, eller lidt mindre, eller sådan schusser frem. Igen her i starten, det skal ikke være perfekt. Det skal bare det skal bare være sjovt og hyggeligt. Så laver jeg den her amorbue, fordi det har han altså, ham her knægten. Han har en amorbue, som buer lidt mere opad end den her vinkel, eller den her bue hernede. Buer lidt mere opad. Og så gælder det om at finde ud af, hvor den buer nedad. Man kan også tage herude fra mundvigen. Ofte så går læben ikke helt ud til mundvigen. Ofte så er den lidt herinde i skjul, og igen, ikke en lige linje, men en let buet linje opad. Måske har jeg lavet ham lidt for stor i buen der. Det er sådan noget, man korrigerer undervejs. Og herover igen, så tager jeg også og tager den lidt opad. Og det kan godt være, at det ser lidt sådan helt vildt ud, når jeg gør det på den her måde, men det færdige resultat, der vi ser, at det er. Det er altså, den er god nok. Man må godt overdrive lidt. Sådan her. Underlæben, der starter jeg altid fra midten, fordi det er ikke altid, man kan se selve afslutningen af læben herude. Det kommer an på, hvordan lyset falder på munden. Men jeg vil jo så sige, at den underste kant af underlæben er som regel, ikke altid, men som regel er den sådan en lille smule
flad, og så runder den lidt til herude i kanten. Kan I følge mig? Altså, at man kører... Jeg tror lige, jeg tager blyanten. Den er lidt bedre her. Og så kører man op her. Og man behøver faktisk ikke at køre helt op. Og det skal jeg nok vise bagefter, fordi... det kan vi tage, når vi blender, eller når vi laver skyggen ud. Det her, det er fint nok. Det er vores skitse. Og igen, så kan man kigge på den og sige, okay, jeg synes måske, de her amorbuer, de er sådan lidt for voldsomme, så måske lige tegne den lidt ned, eller måske var jeg lidt for, måske lavede jeg lidt for meget herover, eller sådan lige kigge på den en gang. Det her er altså vores skitse. Nu bliver den sådan her. Og så ser vi. Selve skitsen er selvfølgelig vigtig, men det der ligesom er det vigtigste for at få det til at ligne en mund, det er det, vi kommer til nu. Og det er det her med at lægge skygger på. Hvis vi kigger op på den her mund igen, så har han jo den her lidt trutagtige mund, og det er fordi hans overlæbe, udover at munden selvfølgelig buer ud af, altså fra mundvigene buer munden, eller overlæben, vi koncentrerer os kun om overlæben lige nu. Den buer jo ligesom ud. Men ham her, den buer faktisk lidt ekstra ud her på midten, fordi han har lidt den her trut mund. Så det gælder om at lægge noget skygge. Igen, læg blyanten. Lad være at holde så langt nede på blyanten, når I skal lave skygge. Hold lidt længere oppe på blyanten. Man kan faktisk også lægge den helt ned, altså i sådan et greb her, og så simpelthen skravere, hvis man synes det. Men i hvert fald hold lidt længere op på blyanten, så det er meget nemmere at styre. Og så gælder det om at lægge lidt skygge herude i kanterne. På den her måde. Og hellere tage lidt af gangen, end at gøre det hele på en gang. Lige nu er det bare sådan en underskygge, kan man kalde det næsten. Så tager jeg så min blender, hvis jeg har sådan en. Hvis jeg ikke har det, kan jeg sagtens bruge en vatpind. Og så kører jeg i cirkler, eller igen, prøv at lade være at trykke alt for hårdt. Men bare sådan, prøv at jævne skyggen ud på resten af læben her. Og kør i cirkelbevægelser fra selve mundvigen og op af læben her. Og der må altså godt komme lidt skygge på over det hele. Det er helt fint. Godt. Det første lag skygge. Det ser jo ikke ud af meget. Men vi kommer til det. Så er det altså rigtig godt at have. Hvis man har en blød blyant. Jeg har brugt for eksempel her en 8B. Og husk, nu har jeg jo så lavet den her skygge så forholdsvist. Så ser lige pludselig den her midter. Linje. Den ser lige pludselig lidt mere blød ud, eller den er ikke så mørk, så den tegner jeg lige op med min bløde blyant her. Og så er det jo sådan, at de fleste læber, de har sådan nogle fuger. Det har jeg nok godt lagt mærke til. Det har jeg også gjort rigtig tydeligt herover, eller jeg har forsøgt at gøre det tydeligt. Og hvor mange fuger man har, det har ikke noget med alder at gøre. Man kan have dybe fuger, det kan man også have, selvom man er barn, hvis man har tørre læber og har været ude i kulden. Man kan også have næsten ingen, hvis man for eksempel har læbestift på. Så kan det se ud, som om man næsten ikke har nogen fuger, hvis man har meget lipgloss på, som det hedder. Men jeg prøver altså lige sådan i første omgang stille og roligt at lave nogle fuger. Og lad være med at lave dem lige op hele vejen hen. Husk på, munden buer
suger ud af, og den, og prøv at følge kurven på læben. Så det vil sige, herover, der skal vi så have, ligesom da vi lavede øjenvipper i går, hvis der var nogen af jer, der var med i går, dem af jer, der var med i går, så er det noget med at lave nogle fure, og lad være med os at lave furene med samme mellemrum. Lav dem sådan lidt, lidt tilfældigt. Og nu ham her, det er jo en dreng, så han har ikke så mange fure, men han har alligevel lige sådan lidt fure. Og man kan gå endnu mere i detaljer, og så kan man tage en stift blyant eller en meget, meget hård blyant og spidse meget fint. Og så kan man sidde og lave virkelig, virkelig fine linjer. Det kan man også sagtens gøre. Men det her, det er sådan set bare for at opbygge noget skygge. Endnu mere skygge. Tager igen den bløde og gør endnu mørkere herudad i kanterne. For igen at bygge skyggerne op. Og så kan jeg for eksempel tage min vatpind. Fordi det er der sikkert også mange af jer, der sidder med sådan en. Og så i stedet for bare at køre rundt, så kør i selve linjerne, sådan så linjerne bliver blødt op. Og der kommer lidt mere sådan fordybning, hvis det giver mening. Det er ikke altid, jeg har så nemt ved at forklare mig. Men ja. Der er heller ikke nogen, der siger, at overlæben skal være færdig, inden vi går videre til underlæben. Man kan sagtens komme lidt tilbage, og det er faktisk en rigtig god idé, fordi når man får underlæben på, så så vil man opdage, at man nogle gange skal tilbage og gøre mere ud af overlæben. Lad os begynde på underlæben med det samme. Skal vi ikke gøre det? Det synes jeg. Underlæben. Der kan man jo sige, at overlæben hviler jo på en måde på underlæben. Især hvis lyset kommer en lille smule op fra, som det jo gør i dagslys, fordi vi har solen op på himlen. Så især her vil der kaste, på ham hers mund især, vil der kastes en skygge, for den her del af overlæben, som går lidt ud over resten. Så derfor så lægger jeg en lidt kraftig skygge her. Og I tænker nok, ej, det er da lidt vildt. Det er en lidt vild skygge, det der. Men det er det faktisk ikke, og jeg skal nok vise jer, hvorfor. Og det må godt være sådan lidt ujævnt, der må godt være sådan lidt streger ned. Det kan man sagtens gøre. Og så laver den sådan lidt blidere eller blødere herudaf. Måske lidt mere herudaf i den ene side, hvis der er skygge der. Godt. Så tager man sin blender, eller hvad man nu har, og så kører man. Man kan godt blende helt inden ved kanten. Der kan det være en god idé at blende. Men ikke blende sådan helt ud på læben. Kør nogle strøg nedad på den her måde. Kan det være rigtig effektivt. Eller med din vatpind, eller hvad du nu har. Sådan her. Med den her, nu sidder der jo som regel noget mere blyant eller noget grafit på den her, så der kan man køre med den her hernede. Der kører jeg så i underkanten. Og der skal nemlig ikke helt så meget intensitet på, så den kører jeg sådan lidt op. Man kan også tage med blyanten, hvis man tænker, åh nej, hvad laver hun nu, hvad sker der nu? Så kan man altså tage med sin blyant og lave lidt streger. Nogle lette, lette streger. Ikke tryk for hårdt, men bare lav nogle lette streger, sådan her. Igen, lav dem ligesom, følg læben, hvordan de ligesom ligger, de her streger. Og så kører jeg med den her. Og igen, det skal ikke være perfekt, det skal bare være. Fordi så kommer det heller ikke til at se naturligt ud. Vi må godt komme lidt op, fordi der kommer et højlys på læben, som det hedder. Der kommer et højlys på læben, og det er det, vi ligesom skal skabe nu. Altså der, hvor det ligesom ser ud, som om læben skinner, kan man sige. Eller der, hvor lyset falder på læben. Men det skal helst se naturligt ud for ham her. Han har ikke læbestift på. Jeg kunne faktisk godt have valgt en med læbestift, så havde det faktisk været nemmere at lave det.
Hvis du nu er kommet til at lave alt for meget blyant ud over det hele, og du tænker, ej, jeg kan da ikke finde det der høje lys frem, så prøv at tage dit viskelader, og så prøv at viske en lille smule ud af det. Nu ved jeg godt, at jeg har sådan et rigtig, rigtig smart viskelader her, som lige kan lave sådan her. Man kan lave sådan nogle smarte, hvide streger med. Og det er jo genialt, men man kan altså også godt med et viskelæder. Eller nogle gange, i enden af sådan en blyant sidder der også et viskelæder. Det kan man altså også godt bruge nogle gange. Og lige se, det kan man faktisk sagtens bruge til sådan nogle detaljer her. Godt. Igen, det er stadigvæk på starterstadiet. Vi mangler rigtig mange detaljer. Men nu har vi sådan fået nogle lidt skygger på plads, så vi har fået lidt detaljer på plads. Og vi har ligesom fået defineret, hvordan vi vil have, hvad der er, der skal være lys på, hvad der er, der skal være lidt mere skygge på. Ja, vi skal, vi har travlt, kan jeg se. Uha, vi har så travlt. Nu ved jeg ikke, nu tager jeg lige og laver, mens jeg husker det, fordi her nedenunder læben, der går det jo som regel indad, før vi kommer ned til hagen. Så for at ligesom markere, at læben, eller munden i det hele taget, går lidt ud af i ansigtet, så markerer jeg lige et område hernede og giver den rigtig god gang blyant her. Med en skarp kant op mod læben, det må man gerne. Her må man gerne lave en skarp kant op mod læben. Og bare give lidt blyant her. Sådan her. Og så tager jeg igen med min blender her. Man må godt blende lidt op her. Og ud i siderne her. Så får man den der illusion af, at munden kommer ud af billedet, eller ud af papiret. Mens man har lidt produkt, eller lidt af det her på den her side, så kan man fuldføre den her amorbue, og ligesom sige, nå ja, op mod næsen, der har han så den her lille snotbrimme. Nej, det hedder det ikke. Jeg kan ikke huske, hvad sådan en hedder. Altså den her op mod næsen. Og så kan det også være, at han har lidt skygge her. Herudaf, så man ligesom får igen munden, den bliver fremhævet en lille smule. Og igen, hvis du ikke lige har noget, en blender, så tager du bare med din blyant. Kører løs. Løs hånd. Sådan her. Og så tager du. Og igen, hvis du får for meget på, så kan du bare viske ud og starte forfra. Der må godt komme lidt ekstra på her. Jeg gør det også. Jeg overdriver også en lille smule, for at I kan få et indblik i, hvad det er, jeg gør, og så man bedre kan se det på videoen. Jeg håber altså, det er tydeligt. Yes, og så vil jeg rigtig gerne også lige slå et slag for de her mundvige. Fordi der er jo ikke nogen mundvige, der i virkeligheden ser sådan her ud. Så det der, som det som regel er, så er det, at der er en lille smule skygge herude. Som jeg lige viser på den her måde. Jeg laver lige en lille smule løs hånd rundt om det her, og mest på overkanten. Måske går overkanten, eller hvad hedder det, skyggen, en lille smule op her. Men der ligger også lidt skygge her nedenunder. Og nu skal I se, når jeg tager blenderen, så kører den altså sådan her op. Så man får den der. Kan I følge mig? Giver det mening? Så forsvandt den der hårde streg, men vi får så den her lidt bløde linje, som gør, at... det er dejligt at se. Der er en, der spørger, gemmer du denne live? Ja, den kommer til at ligge
på begivenheden. Jeg er stadigvæk nybegynder i Facebook, så jeg er jo ved at øve mig i, hvordan, altså ikke nybegynder i Facebook, men nybegynder i det her med at sende live, så jeg er jo stadigvæk ved at lære en hel masse. Men den ligger i hvert fald under begivenheden. Og hvis du ikke kan finde den, send mig et link, eller sludder og får at skrive til mig, så sender jeg dig et link til den, selvfølgelig. Ja, godt. Jeg har overdrevet det her, den her lyse linje, der ligger her, men det er simpelthen for at, at give den her, for at vise, hvordan det ser ud. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at gøre det endnu mørkere her. Jeg kunne godt tænke mig at gøre det endnu mørkere herude i kanterne. Og så vil jeg gerne, og det her det er jo et glimrende eksempel på, at mit papir, det er en rigtig dårlig kvalitet. Fordi det tager rigtig skidt imod min grafit fra min blyant. Og det man kan gøre, fordi nogle gange så kan man sidde og rive sig selv i håret over. Hvorfor kan jeg ikke få det så mørkt? Hvorfor kan jeg ikke få de der dybe farveforskelle? Hvorfor kan jeg ikke få den der kontrast, som jeg så bare så gerne vil have? Og det findes der råd for. Nu skal I bare se. Nu tager jeg lige og laver lidt mere skygge her. Vi har også glemt noget andet. Vi har glemt at lave de her streger. Når man skal lave furerne på underlæben, ja, så vil jeg foretrække en stiftblyant, fordi det er nogle meget fine linjer. Husk igen, gå forsigtigt frem. Gå stille og roligt frem. Prøv eventuelt, hvis du har lavet nogle streger, så følg altså her, for eksempel, kan man se det på videoen. Ja, hvis der for eksempel er lidt forhøjning her, så leg med den og før den videre op. Eller her. Prøv at undgå, for guds skyld, det her med, at der er den samme afstand mellem alle furerne, for så ser det jo selvfølgelig unaturligt ud. Nogle furer må godt være lidt mørkere end andre. Nogle kan man næsten ikke se. Husk igen, munden runder næsten endnu mere på underlæben, end det gør på overlæben. Så sørg for, at det ikke er lige linjer, end det er kurver. Og jo mere man kommer ud på munden her, jo mere burer det i forhold til ind mod midten. Ja. Og så lav nogle enkelte af furerne lidt mørkere end de andre. Sådan så der er lidt kontrast på den måde her. Og igen, så vil jeg godt have lidt mere mørke. Eller lidt mere kontrast hernede. Det kan også være en god idé at lade det underste af læben hernede stå lidt lysere. Og jeg skal vise jer, hvorfor det er sådan optisk. Hvad kan man sige? Optisk, hvordan kan man forklare det? At det ser ud. Det ser mere... kommer til at se mere realistisk ud. Selvom... at det måske ikke ser sådan ud i virkeligheden. Så kører man igen her. Underst. Ikke nødvendigvis så meget herop. Det kan man godt gøre, hvis man nu har fået lavet nogle furer, som er for tydelige eller for dybe. Så lad blenderen være og tag i stedet for vatpinden, fordi den er lidt mere nådig. Og så kan man køre med den. Igen, hvis man har et viskelæder, og man har fået lavet for meget. Hvis nu vi siger, her havde jeg lavet den alt for mørk. Ej, og nu vil jeg godt have nogle høje lys. Og så har jeg ikke lige det her smarte viskelæder, men så har jeg måske et viskelæder for enden af min blyant. Så kan jeg altså godt lave nogle forsigtige små med nogle lette strøg, sådan få gendannet nogle af de der høje lys rundt på læben. Nu tror jeg altså, vi er nødt til at gå videre til den åbne mund, fordi den tager lidt mere tid. Jeg håber, at I er med på, at ja, har jeg glemt noget? Nu skal jeg lige tænke mig om. Har jeg glemt noget på den lukkede mund? Igen. Jo, jeg glemte noget. Jeg glemte det der med, at hvis man er irriteret over, at papiret ikke tager ordentligt imod sin grafit, ens grafit, fordi jeg vil gerne have den her streg herinde endnu mørkere. Jeg vil gerne have, at det sådan virkelig, der virkelig er så meget kontrast herinde. Det vil jeg virkelig gerne have, og det kan altså være svært at sidde
og masse med sin blyant, så kan det altså være en rigtig god idé at have sådan nogle fineliners. Man kan også bruge en kuglepen, en sort kuglepen, eller en anden sort skriver. Men den her er rigtig god, synes jeg. De her er rigtig gode. Det her, det er... Jeg har linket til dem på den sidste begivenhed. Altså, da vi tegnede øjne, der tror jeg, jeg har linket til de her. De her fra Molotov er rigtig gode. Det er nogle, jeg lige har opdaget. De er sindssygt gode. Og dem har de blandt andet hos Stilling. De har mange andre steder også. I kan bare google Molotov Blackliner, for eksempel. Ellers så er der sådan nogle som den her. Stedler Pigment Fineliners. Dem har de i Bilka. Jeg tror, de koster omkring en hund for sådan 6 styk. Det er dem, jeg altid har svoret til. De er rigtig gode også. Og så er der de her Microns, som også mange kunstnere bruger. Pigma Microns. Det kan I også søge på Google. De fås altså også rigtig mange steder. Det er altså de her forskellige tykkelser, som er rigtig, rigtig gode til forskellige ting. Her er det altså den her Molotov. Den hedder 0,05. Så det er simpelthen den... Kan man se det? Men jeg tager lige hætten af. Kan man se, der står 0,05. Det er simpelthen den tyndeste, man kan bruge. Og så kan man altså... tag herinde, og først så går man og tænker, wow, den er sort. Det er den, ja. men hvis man, i stedet for at køre med en tyk lige linje, så igen bruge de her lidt tilfældige strøg, og gør det så let. Fordi det her, det kan man ikke væske ud. Så hvis man laver en fejl, så er det sådan lidt ærgerligt. Så øv dig rigtig meget på at bruge dem her. Og igen, så lav skyggen lidt mere intens herinde på midten. Og lav gerne nogle streger. Man kan også, hvis der er nogle af de her furer, som er ekstra dybe, så kan man også lade blyanten, eller lade den her fineliner, som den hedder, sort tus, køre lidt ned i dem samtidig. Sådan her. Husk til alle jer, der kigger med, at I kan sagtens se videoen efterfølgende. Jeg er meget ny i det her med at sende live. Jeg er vant til YouTube, som selvfølgelig er noget helt andet. I den forbindelse vil jeg gerne sige, at jeg er i gang med at lægge sidste hånd på en video, der handler om at puste og male på æg, og den kommer op i løbet af i dag eller i morgen. Jeg skal nok linke til den. Den bliver rigtig god. Og der er noget både for voksne og for børn. Alle kan være med. Ja. Så der er noget at glæde sig til. Og vi kan lige så godt nævne det, nu vi er i gang, mens jeg lige laver de sidste detaljer med den her mund, at på fredag kommer næste tegneskole, og den kommer til at handle om næser. Jeg har altså også planer om at lave en tegneskole, der handler om blomster, måske dyr. Men hvis I har nogle særlige ønsker, så må I meget gerne komme med dem. Det kunne også være et træ, det kunne være et landskab, det kunne være mange forskellige ting. Men jeg håber, at I er med på endnu en omgang tegneskole på fredag. Ja, vi holder lige et par dages pause, og det passer perfekt, så kan I også lige nå at få pustet nogle æg, og måske få øvet jer på nogle af de her tegneskole-videoer, som jeg har lavet nu. Ja, nu tror jeg, at vi er nødt til at gå videre, fordi orkideer, ja, den har jeg nemlig også tænkt på. Tak, orkideer. Rigtig god idé. Ja, nu går vi videre til den åbne mund. Nu bliver jeg altså desværre nødt til at... Ja, dog skulle jeg måske lægge den, sådan, så I stadigvæk kan se den. Hvis jeg nu lægger den heroppe, ikke? Hvis jeg lægger munden heroppe, og så tegner jeg en åben mund her nedenunder. Så der er lige en klemme på, sådan, så papiret ikke svipper op. Sådan der. Så kan man se munden stadigvæk. Så må jeg lige have noget andet. Billie Eilish. Åh ja, og hår. Godt, du siger hår, fordi det havde jeg faktisk også tænkt på, at jeg ville gøre.
Jeg tager lige et stykke papir herovre fra min blok. Sådan her, og det lægger vi her. Hår er en rigtig god, fordi der er rigtig mange, der river sig selv i håret over hår, fordi det kan være ret svært. Jeg havde selv rigtig svært ved hår i meget, meget lang tid. Ører? Ja, sindssygt god idé. Også en rigtig god idé. Og så kan vi måske slutte af med et portræt. Jeg ved ikke lige, hvor langt vi når, og hvor længe jeg bliver ved. Men om ikke andet, så har jeg planer om, også på grund af en opfordring fra en af mine rigtig søde deltagere, om jeg vil lave noget tegneskole, som kommer til at ligge på YouTube. Og det har jeg faktisk en idé om, jeg vil prøve at få liv i, at få gang i, her i løbet af de næste par dage. Og det er også derfor, jeg lukker lidt ned de næste par dage og starter op igen fredag. Et træ og heste, næse. Jamen, vi tager næsen på fredag. Julie, kan jeg se, du hedder. Næsen, den tager vi på fredag. Det glæder jeg mig rigtig meget til, for næsen, det er jo det allervigtigste i ansigtet. Ej, det er det ikke, men der sidder rigtig meget i næsen. Der sidder rigtig meget, ja, der sidder mange pussemænder. Det er ikke det, jeg mener. Jeg mener selvfølgelig, at næsen er jo karakteren i ansigtet. Det er jo der, hvor der sidder rigtig meget personlighed. Udover øjnene selvfølgelig. Jeg skulle lige have en tår vand. Sådan der. Og nu skal vi starte på en åben mund. Jeg skal lige finde et referencebillede, som jeg godt kunne tænke mig at tegne efter. Fordi, hvor var det vi var? Det var heroppe, ja. Det her med tænder, når vi tegner tænder, ikke? De fleste, når de tegner en mund, så tegner de jo. Så ja, en orkidé, jamen jeg husker det. Kan se, hvad hedder du? Annie? Jeg skal nok huske det. Orkidé. De fleste af jer, når I tegner en mund, når I tegner tænder for eksempel, ikke, så tegner I jo en eller anden form for åbning af munden her, med nogle læber, og så tegner I, ja, nu laver det meget sådan firkantet, ikke? Og så har vi en underlæb hernede. Og så tegner de fleste jo tænder sådan her. Er det ikke rigtigt? Altså, det er meget groft sat op. Men de fleste tegner jo næsten tænder sådan. Og så er der måske en tunge herinde, eller så er der bare mørkt. Sådan. Bum, så er tænderne tegnet, ikke? Og så selvfølgelig noget farve på læberne af en eller anden art. Men altså, sådan ser de jo ikke ud i virkeligheden for katten. Nu skal jeg vise jer, hvordan. Ej, det blev også meget grimt, det der. Væk med dig. Nu laver vi noget andet. Fordi vi skal nemlig til at lave de her tænder. Jeg skal lige vælge, hvad for et jeg skal tage udgangspunkt i. Jeg tror, vi tager den der. Den er god. Så ser man også meget af tandkødet. Godt. Tusind tak til dig, Julie, der skriver, at det er mega fedt. Dejligt at høre. Jeg håber virkelig, I får noget af det. Jeg håber, at I føler, at I lærer noget, og I får nogle gode tips. Det er jo derfor, jeg er her. Det er for at sprede den her glæde ved at tegne. Nu spidser jeg lige min blyant endnu en gang. Igen, så tror jeg, at jeg vil starte med underkanten af overlæben, eller hvis vi siger selve åbningen af munden. Når vi taler smil, så er det jo sådan, det der med at tegne og snakke samtidig, det er altså ikke noget, jeg er fan af. Vi tager den der, ja. Jeg gør lige noget andet. Forfra. Bum, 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 bum. Jeg starter i midten af munden. Det er altså det nemmeste. Og så laver jeg igen, ligesom her er der en bue, men den bliver jo så, fordi munden bliver sådan strukket ud i et smil. Altså, det kan man jo godt sige. Det tror jeg godt, I er med på at forstå. Så derfor så laver jeg en bue, en meget blødere bue, som så går lidt ned. Det er meget forskelligt, hvordan det kommer til at se ud på, hvordan folks smil ser ud. Det er så individuelt. Det er virkelig svært at se.
sige helt noget konkret om. Og så er der også det, når man smiler, så bliver overlæben ofte trukket lidt ud af. Om I må se billedet, det må I faktisk godt. Det må I faktisk gerne. Det må I faktisk gerne. Øjeblik. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvad for et billede. Jeg ved ikke om, fordi nu er det på en skærm, så ved jeg ikke, om det ødelægger en hel masse. Det er på Pinterest, jeg har fundet et billede. Jeg har bare taget sådan fundet nogle billeder af nogen, der... kan I se det? Det her, det er en, der har fået korrigeret sine tænder. Jeg tegner altså efter det nederste. Fordi det er lidt mere... det er lidt mere tegnevenligt. Det er det billede, jeg tegner efter. Det er en... Det må være en mand, kan jeg se, for han har skægstubbe. Det er det her billede, vi skal, eller de her tænder, og der er jo masser af tænder at tegne, og det ser rigtig svært ud, og det kan jeg godt forstå, I synes. Men nu prøver vi, og så ser vi, hvad der sker. Nu sætter jeg det lige op, sådan så jeg kan, fordi det er svært at have det hele i billedet på én gang, når jeg skal tegne. Så derfor så prøver vi lige at gøre det sådan her. Ups. Godt. Overlæben, som sagt, den bliver jo så strakt en lille smule ud, og den er helt tynd ude ved mundvigene. Lige nu er det bare sådan en grov skitse, kan man kalde det, som ikke behøver at være helt perfekt. Man kan starte med at lave afstanden mellem overlæben og underlæben, altså selve åbningen. Det plejer jeg faktisk ikke at gøre, for jeg synes, det kan være svært at vurdere. Vi kan godt lave en streg, hvor vi sådan nogenlunde føler, nå, men det er nok nogenlunde her. Men det er altid en god idé. Det ved jeg ikke, om I har lagt mærke til, men jeg arbejder altid fra midten og ud. Fra midten og ud. Fra midten og ud. Det kan næsten ikke siges nok gange. Fordi hvis man starter her, og så kører rundt, så kan det blive rigtig svært at få den der symmetri eller balance, som der er i en mund, så kan den nogle gange komme til at se helt skæv ud i den ene side. Så det er altid godt at starte fra midten og gå ud. Hvis vi skal finde midten af læben, så er den jo cirka her. Nu er det bare sådan en hjælpestreg, jeg laver her. Fordi i de fleste menneskers smil, der er midten af læben, den er ligesom ud for... mellemrummet mellem de to forreste tænder. Det er to fortænder. Og her, for ham hers vedkommende, så har han jo tænderne her. De mødes her, ud for den her midterlinje. Så der kan jeg lave en lille hjælpestreg ned her. Og så er det jo sådan, at man altså også kan se noget af tandkødet. Og i hans tilfælde her, på det her billede, der kan man faktisk... Se, det kommer an på, hvordan ens tænders form er. Men det er vigtigt, at man kan se noget af tandkødet. Og på hans smil her, nu viser jeg lige billedet en gang til. Det er altså lidt besværligt. Det kunne godt være, at jeg skulle have lavet det anderledes. Øjeblik. Sådan her. Der kan I godt se, der har han jo... Han har... Noget af det øverste af tænderne er skjult af overlæben, i hvert fald på de forreste tænder her. Herover der kan man se lidt mere af tanden, og her kan man se en næsten. I skal også være opmærksom på, at tandunderkanten den buer sammen med smilet, og det er også fordi, det er sådan, tænderne sidder inde i munden. Så det er også noget, vi skal tage højde for. Men nu starter vi lige med at lave det her lille V, eller det her lille kryds. Kan man kalde det, eller det her mellemrum mellem de to forreste tænder. Fordi det kan være sådan en rigtig god måde at dele en tegning op på. I stedet for netop, fordi det er noget, jeg har lært af at tegne i alle de år, jeg har tegnet, det er, at man skal dele en tegning op i felter eller former. Og det kan være, at man så bare kigger på den her lille trekant og siger, glemmer alt om alt andet, og så kigger jeg kun på den der trekant, og så siger jeg, hvis nu jeg kun skulle kigge på den, hvordan ser den så ud på mit billede? Og så prøve at få den form på plads. Hvis man kan det, og det er noget, man kan træne sig selv op i, så er man altså kommet rigtig, rigtig langt. At man tager en ting ad gangen, en tand ad gangen, en læbe ad gangen, og en afstand, osv., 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 så bliver man
hurtigere dygtig til at tegne, end hvis man siger, nu skal jeg bare lave det hele på en gang. Så er det selve højden af tænderne, den skal vi finde, og den er, på det her billede, er den lidt højere end højden af læben. Jeg prøver lige at lægge min blyant på billedet her og se nogenlunde, hvor højt er den. Den er altså, jeg susser mig til, at hans tænder, og så er det godt, at I tænker, hold da op, de er sgu da lange, de tænder der. Og det er de jo også, det kan man godt sige. Men det er de altså også i virkeligheden. Han har ikke specielt store tænder, ham her. Og i stedet for at lave en helt lige linje, så husk, at de der tænder, de skal have en lille smule opad, og en lille smule opad den anden vej her. Og så er det også sådan, at tænderne, de går ikke lige ned her. Og så er der, altså, dut. De runder også lidt i kanterne. Nu visker jeg lige ud, så skal jeg nok vise jer. Jeg håber altså, man kan se det her på tegning. Jeg rykker den lidt mere op i lyset, så I kan se, hvad det er, jeg mener. Hvis vi siger, underkanten er her, så prøv at lave hjørnerne sådan en lille smule. Sådan her. Sådan så hjørnerne bliver rundet en lille smule af. Og hvor brede er hans tænder så? Ja. De igen lidt. Og så skal vi igen ramme herop i læben, og det er også sådan lidt et skønt, man må prøve. Igen prøv at kigge på den her trekant. Hvordan ser den ud? Den her, den er mere stejl, hvor den her, den ligger mere ned, fordi nu kommer vi over til en anden tand, som er, hvad skal man sige, altså tandsættet, det runder jo også den vej og den vej. Så det skal man også, og det er også derfor, der er den vinkel, og det er også derfor, at der er den vinkel på det her. Og den næste tand, den er en lille smule mindre og en lille smule smallere. Og det kan man også se på billedet, ved at den går igen. Så lav de her lidt lette strøg med blyanten. Sådan her. Nu laver jeg altså tænderne sådan en lille smule hurtigere. Nu håber jeg ikke, der er nogen der. Jo, og så hjørnetanden. Den går jo ofte lidt nedad, så den skal have lidt. Og så buer den altså godt op her. Sådan her. Og den næste tand. Den skal lidt der. Dudut. Nu tegner jeg bare efter billedet her. Det kunne godt være, at jeg skulle have haft billedet liggende fremme, så I bedre kunne se, hvad det var, jeg mener. Ja, nu bliver det så svært at se tænderne, fordi der sidder en, der sidder sådan helt langt bagved her, og så videre. Men så kan jeg se, at jeg har lavet mundvigen lidt for lang. Den skulle faktisk kun gå hertil. Men det gør ikke noget. Det gør ingenting. Det kan sagtens laves om. Så skal vi lave tænderne til den anden side. I må altså sige, hvis det går for stærkt, prøv at ramme nogenlunde samme bredde som den tand, der er her. Går det for stærkt, skal I bare sige til. Igen, find den der trekant, der er heroppe mellem læbe og tænder, og prøv at køre buer, og se tænderne også som noget, der buer, for tænder er jo heller ikke helt flade. Tænder er jo netop ikke flade, de er. Ej, klokken er simpelthen så mange, det går så stærkt det her, jeg er bagefter, det kan jeg godt se. Det er fordi, det tager tid at forklare og alt det her. Nu prøver jeg lige hurtigt at lave de her tænder. Det gør ikke så meget, hvis I ikke kan følge med tænderne. Nu laver jeg bare lige hurtigt tænderne. I hvert fald så nogenlunde hurtigt. Og så kan vi lige tale om dem. Når jeg har gjort det, fordi der skal nemlig også skygge på tænderne, og der skal skygge på tandkødet.
Der skal også skygge på. Ja, men lige nu, der kører vi bare tænderne ind her. Dut-dut. Ja, og... Der er en, der skriver, at det er et super tempo. Nå, det er godt, og det går fint. Dejligt at høre. Det er super. Jeg er så bange for, at jeg skynder mig alt for meget. Godt. Super godt at høre. Dejligt. Ja, og så er der jo så mundvigene herude. De går, som de går. Hvis vi lige skal nå... Ej, jeg tror, vi laver undertænderne samtidig. Jeg fik faktisk lavet en ok afstand hernede, kan jeg se, i forhold til... fordi man kan jo også se noget af hans undertænder. Nu har jeg jo altså også valgt et billede, hvor der er virkelig mange synlige tænder. Og det gør jo selvfølgelig, at det kommer til at tage længere tid, og det er lidt besværligt. Men jeg synes jo heller ikke, det skulle være alt for lidt. Så... Jeg laver bare lige en antydning af læbe. Vi behøver ikke at lave sådan en hel masse på læben her, fordi det synes jeg, det føler jeg også ligesom, det gjorde vi jo med den lukkede mund. Så her der laver jeg altså bare sådan en meget hurtig stregangivelse af læben, underlæben. Jeg kunne nemlig godt tænke mig, at vi koncentrerer os rigtig meget om tænder og tandkød, fordi det er der. Og dejligt, Sandra. Tak. Tak, fordi du siger, at jeg ikke skynder mig for meget. Fordi det der, hvor udfordringen virkelig er, det er tænder og tandkød. Og der er mange, der tænker, at jeg skal jo ikke tegne på tænderne. Men jo, det skal vi faktisk. Hold vejret, for det skal vi. Det kan faktisk være en god idé, at i stedet for at bruge en HB'er, så kan det være en god idé at bruge en stiftblyant, hvis man har sådan en, eller en hård blyant. Her, der markerer jeg simpelthen bare, nogenlunde, hvor de der afstanden mellem tænderne er. Det behøver ikke at være så perfekt. Jeg kan nogenlunde se i forhold til overmundens tænder, så kan jeg nogenlunde se, hvor er de her mellemrum, sådan cirka. Og så er der jo nogle steder, hvor tænderne ikke mødes, og det kan bare være sort. Det er simpelthen bare sorte felter. Ej, nu håber jeg altså ikke, det går for stærkt. Nu håber jeg virkelig ikke, det går for stærkt. Ja. Og igen, det skal altså ikke være perfekt det her, fordi det er jo bare spas. Sjov. Igen herude, ikke lige linjer, men skrå, fordi vi kommer længere ud i munden. Og her kan det næsten ikke betale sig, fordi der er så meget skygge, så det kommer vi tilbage til. Jeg laver lige mine tænder videre her. Ja. Du. Og så. Og hvor langt kom vi der? Ja. Og så går det lidt ned her. Og så går det ned der. Og der var det lidt mørkt. Ja. Yes. Så kan man tage med sin bly... Nej, sludervrøvl. Med sin vatpind. Og nu kan du godt være, at jeg tænker, hvad er det, hun laver? Men vent og se. Du skal slet ikke... Karoline... Jeg tror, det er Karoline, der skriver, at din ikke er så pæn i forhold til min. Vil være, det er fuldstændig lige meget. Vi lærer, og når vi lærer noget, så er der en grund til, at vi skal lære. Og det er jo, fordi vi skal blive bedre. Og hvis der ikke var noget at lære, så ville det jo være kedeligt. Så, og jeg er sikker på, at du nok skal blive god, hvis du øver dig. Det ved jeg, du kan. Jeg ved, du kan. Jeg er sikker på, at du kan. Jeg har heller ikke kunnet det her altid. Da jeg var barn, der kunne jeg ikke det her. På samme måde, som jeg kan nu. Men jeg øvede mig heller ikke så meget. Jeg er sikker på, at hvis jeg havde øvet mig lige så meget, som du gør, så er jeg garanteret blevet god hurtigt. Og det bliver du også. Helt sikkert.
Nu gør jeg noget, som ser helt sindssygt ud. det vi nok synes, at det... Ej, altså, tænderne er jo ikke sorte. Hvad laver hun? Hvad laver hun? Men den er altså god nok, fordi... Og jeg skal nok vise jer, hvorfor lidt senere. Jeg starter med at lave skygger imellem tænderne. Lidt ind på tænderne. Og I skal ikke være bange for at gøre det for meget, fordi vi kan fjerne bagefter med viskelæder. Så jeg giver simpelthen bare noget farve, også op på det her tandkød. Ej, nu er klokken faktisk 4. Det er altså ked af, at vi går over tid. Jeg håber det er okay med jer. Ellers så må I hoppe af, hvis det er for meget. Så må I hoppe af. Og så må I se videoen efterfølgende. Jeg håber i hvert fald, I har hygget jer. Jeg fortsætter altså lidt endnu til dem, der har lyst til at kigge med. Det håber jeg er okay. Godt. Herude i siderne i undermunden, der kan man næsten bare køre hen over her. Jamen, jeg fortsætter. Det kan du tro. igen. Så husk, at overtænderne, i hvert fald hvis man har overbid og ikke underbid, så rager fortænderne en lille smule ud over undermundstænder. Eller overmundstænder rager ud over undermundstænder. Så derfor falder der også en skygge ned på dem her lige umiddelbart. Som sagt, jeg gør altså ikke noget ud af læberne på det her tidspunkt. Det bliver kun tænderne, jeg kommer til at koncentrere mig om lige nu. Jeg kunne godt tænke mig at lave lidt detaljer ved tandkødet, fordi der kan godt være lidt mørkere. Også fordi læben her, den lægger jo også en skygge ned på tænderne, og den lægger også en skygge på tandkødet. Plus at nogle steder går tandkødet lidt mere ind end andre, så der kan det være godt at lige have lidt ekstra fokus på at få de her tandkøds stykker, hvad hedder det, tandkødet gør det lidt mørkere. Og igen herude i krogen eller ud mod mundvigen, der bliver det mørkere og mørkere og mørkere og mørkere. Og det må man godt huske, når man laver det her. Nu giver jeg altså bare lige lidt her. Yes. Og så tager vi igen med blenderen her. Og blender en lille smule. Godt. Og det samme kan man så gøre selvfølgelig hernede. Der kan man tage og ligesom gøre de her mellemrum, eller her hvor der er sort, gør dem ekstra sorte. Sådan her. Så, ja, tiden er gået. Jeg ved det godt, tiden er gået. Men jeg fortsætter altså lidt endnu. Til dem, der har lyst til at kigge med. Jeg skal nok holde øje med, hvis I alle sammen logger af, så skal jeg selvfølgelig nok stoppe. Men jeg bliver så ved lidt endnu. Fordi det er så vigtigt, det her med, at tænderne de får noget farve. Og det er det, fordi at de har et højlys. Og det kan man jo selvfølgelig gøre med sit viskelæder. Hvis man har sådan et, så kan man, når man så har lavet de her mørke felter, så kan man gå ind, og så kan man lave det her højlys på tænderne bagefter. Jeg håber, det giver lidt mening. Det, som jeg prøver at vise jer her. Ja, her er der mangler der faktisk noget farve, så man kan se højlyset. Jeg håber, at det giver mening, det som jeg laver her. Jeg håber virkelig, at det giver mening. Altså igen, prøv at overdrive. Prøv bare at overdrive. Gør det vildt. Gør det helt sådan. Fordi man kan altid viske ud igen. Det er jo blyant for katten.
Så du kan jo bare viske ud og så sige, at det blev altså ikke helt sådan, som jeg synes, det skulle være. Eller hvis du synes, at det bliver... Den er blevet alt for mørk, den her tand, så visker du bare ud. Starter forfra. Værre er det jo ikke. Den er for eksempel blevet lidt mørk. Så der kan man bare lysne lidt med sit viskelæder. Og så gå videre. Og igen hernede er der altså også nogle få steder. Jeg synes godt, jeg kan. Ja. Jeg tror altså, vi er ved at være der for i dag. Husk, at der kommer den her YouTube-video lige om lidt om æg. Og husk, at på fredag tager vi fat på næser. Jeg håber meget, I stadigvæk har lyst til at kigge med og følge med i tegneskolen. Jeg har lige en trampolin, jeg skal have samlet. Det er derfor, at jeg ikke er på i morgen. Og så er det også fordi, at jeg har en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at lave en tegneskole på YouTube. Det skal jeg nok holde jer opdateret om, hvis I kunne have interesse i det. Ja, jeg fortsætter lidt endnu, Anne. Det gør jeg. Jeg kan jo ikke lade være, jo. Det kan jeg simpelthen ikke. Så jeg kører lige lidt på med lidt, også lidt læbe her. Det kan vi lige så godt gøre. Tag lidt af det også. Dejligt at se, at I er på endnu, mange af jer. Det er virkelig dejligt at se. Det gør mig simpelthen så glad. Det er jo så vigtigt at holde modet op i øjeblikket. Dejligt, at der er mulighed for at gøre det her i den her tid, vi lever i. Det skal vi da være taknemmelige for, at vi lever i en tid, hvor sådan noget her det er muligt. At man kan snakke med hinanden. Han har sagt, det. Ja, det kan I, I kan jo ikke sige noget til mig. Jeg kan bare sidde og fylde jer med alt muligt. Men at der er den her mulighed for, at man kan mødes, og man kan inspirere hinanden, og man kan få noget afløb for sine kreative evner, og man kan hygge sig på tværs af geografiske skel og så videre. På tværs af geografi og så videre. Og især i øjeblikket, hvor vi jo faktisk ikke har så meget mulighed for at se hinanden sådan rigtigt. Så nu tager jeg lige min blender og kører op. Det er bare fordi, jeg har det sådan lidt skidt med at lave en mund halvt færdigt. Det er jo, så er det ligesom om mit arbejde, det ikke blev gjort rigtigt. Og ikke blev gjort ordentligt. Så derfor fortsætter jeg bare en lille smule endnu. Ja, det bliver ikke sådan helt perfekt, men det bliver da, bliver hvad det bliver, ikke? Det er nok tænderne, der er bedst på den her, men nu prøver vi lige at... Igen, med vilje er det ikke det bedste papir, det her, fordi det skulle gerne være noget, som... Sådan så vi alle sammen kan møde de samme udfordringer, så jeg ikke sidder der med noget rigtig lækkert papir, og I sidder med noget rigtig dårligt papir, og så kan I ikke rigtig følge med. Så det er altså med vilje, at jeg sidder og tegner på noget papir af en noget ringere kvalitet, end jeg normalt bruger, når jeg tegner. Nu bliver den her læbe, den bliver altså meget sådan furet. Jeg overdriver lidt. Også igen for at sige, overdriv mand, det gør ikke noget, det er kun godt, der bliver overdrevet lidt. Ja,
tænderne. Jeg ved sørme snart ikke rigtigt om, måske vi skal have en highlight derop. Det kan man godt mærke. Der er også nogen, der har highlight. Sådan der. Ja. Det er der også lidt. Det er der lidt. Det er der en lille smule. Næsten ingenting. Der kan også være lidt hernede på under mundens tænder. Yes. Ja. Ja. Altså igen. Vi kunne have gjort meget mere, og vi kunne have tegnet meget videre. Men altså, vi er jo også nødt til at stoppe, mens lejen er god. Igen, husk de der mundvige, de kan godt lide lidt skygge herude. Særligt sådan lidt opad her. Er det godt at få lidt skygge på? Og igen, fortsæt også gerne med at lave en skygge her nedenunder. Eller måske er det nok bare at lave en streg, en lidt mørkere streg på underlæben. Som man så kan blende lidt ud. Det kan også nogle gange have en meget fin effekt. Ja, godt. Jamen, jeg kunne godt have tegnet meget videre, og jeg kommer nok også til at sige farvel, mens jeg tegner, fordi jeg kan jo ikke rigtig lade være med at gå ind og hele tiden finde noget nyt, som kunne rettes eller gøres om eller et eller andet. Men igen, altså I kan finde mig på Instagram, I kan finde mig på YouTube, I kan finde mig på Facebook, jeg har en hjemmeside. Der ligger altså også andre tegninger af munde og øjne og næser og i det hele taget portrætter, som jeg tegner rigtig meget af. Prøv at gå ind og kigge, og måske blive inspireret. Ellers så gå på Pinterest eller bare på Google og søg på billeder af munde og tænder og hvad det hedder alt sammen. Smil. Munde, næser, øjne. Der er masser af muligheder. Men ellers så er der jo sådan set bare tilbage at sige tusind tak for de I kiggede med igen i dag. Det var fantastisk. Jeg er super taknemmelig for al jeres opbakning. Tak for de I deler. Tak for jeres fantastiske tegninger. Jeg håber I har hygget jer bare mindst. Så godt som mig. Bare en brøkdel af, hvad jeg har hygget mig, for jeg har virkelig hygget mig meget. Jeg håber også, at I har hygget jer. Jeg glæder mig rigtig meget til på fredag, hvor vi skal tegne næser. Jeg lægger lige dem her, så vi kan se, hvad vi har tegnet i dag. Vi har tegnet den lukkede mund og den åbne mund. Jeg håber virkelig, I har hygget jer. Tusind tak for i dag. Vi snakkes ved. Ha' det rigtig godt, og pas godt på hinanden og på jer selv. Hej.